Jeg analyserer samfundet med min kritiske bevidsthed. Jeg betragter verden med mit skarpe blik. Men jeg tror ikke, at bevidsthed og blik er godt for noget som helst, siger jeg. Ud gennem munden på min krop. Og med vis grænser. Familien er samlet i haven. Og med bagvis grænser. Planetens hastighed sætter trækronerne i brand. Jeg ser blå himmel langt deroppe, jeg ser denne bro fra i vinden som en side i en bog. Det var medrivende læsning, så kort det varede. Nu har jeg det, som man har det, når begæret er fordampet, og man ligger tilbage som en bunke salt på en håndflade uden for geografien. De atomer, jeg var som barn, er de stadig til stede på denne blå planet. I så fald vil jeg gerne vide det. Er de i Genève? Er de i Stillehavet? Er de på Fiji? Er de i Tutankhamuns grav? Er de i amerikansk teenager school shooting fantasier? Eller er det i psykiaterens dårlige ånde, når han spørger mig? Kan du høre døden banke på den anden side af dine tanker? Er dine drømme stadig små klik i en ankel Pollen, psykose og tog, juice, fuck mig selv, baglæns. Jeg brak vand på dåse. Jeg er en række sekunder, der selvfølgelig er fuldt efter hinanden. Måske er jeg her stadig, når solen står op, som en rulletekst står over mine private koordinater. Min breddegrad, min længdegrad, min ryggrad. Helt sikkert, måske. verdenshistorien fortalt for mine efterkommere. Omkring kridtiden flød en gruppe stamceller hen over bunden på et fluorescerende ocean og nåede frem til noget andet end gælder. Omkring stenalderen udslettede man en insektart med et tryk på en knap. Omkring anden mosebog spyttede nogen blod ned i mit fostervand. Omkring den spanske inkvisition opførte man et parlament af tårer i en fuldkommen tilfældig øjenkrog. Omkring den sorte død byggede man stigen op til det radiotårn, der senere skulle blive mit hoved. Omkring 1930 lagde en gruppe vrede demonstranter New York til Gering på bunden af et reagensglas. Omkring år 2090 skiftede man alle lufthavne ud med en sektors værtrækning i grønne kvadrerede rum. Omkring år 3000 var mennesket ikke længere fysisk. Lad os sige, det var sådan, og sådan blev det sandt. Lad os rejse en grædemur fyldt med huller, der uafbrudt føder albino-børn. Lad os ligge os på bunden af Marianagraven og læse vækstrater med inden rød støj i øjnene. Den, der ikke falder i åndedrættets afgrund og far vild i majsmarkerne dernede, er endnu ikke klar til at være levende. i en drøm var gaderne fulde af insekter. De lidt efter steder på verden, hvor der var sårskorper, hvor der var menneskehud. Hørte du det? Lagde du øret mod insektets hjerte og hørte den fjerne opera derinde? Hørte du det hakkende folk viske i stemmebåndet af guldet sjældent fund? Faldt du i søvn under en film om flydende kapital og vågnede op på bunden af en frossen tænketank? Jeg bryder mig ikke om opvågninger. Jeg bryder mig ikke om fødsler og liv. Og nu skal jeg fortælle dig, hvorfor. En gang var jeg så uheldig at blive født nær en pulsår, og forældrene viskede, at brug af den, den din. Der var græsplæner og palmer, der var ufred og uro, men tiderne flød, og jeg glæd mod nye fødsler. Nu sidder jeg i en by under en rus ved et årstal langs en dødsakse og ser menneskekroppe vivle rundt, indtil de forsvinder ud i hver sin privat kosmologi. Er til lægger man ører mod en forrådnet mund. Man skal lytte til dens rådne musik. Man skal danse, som man altid har gjort. Men fortæl mig, hvorfor man skal det, DJ kæmpe far. DJ flydende når jeg gør ting. Spil nu bare på den hundegitar. DJ var den fuck godt i hundene. DJ kødklæver på skagtandet gulve. Ved du, at jeg er træt af velkendt musik? Ved du, at mit intellekt slår gnister hver gang det støder mod sine egne begrænsninger? DJ menneske fossil fundet i kalkbrød. DJ, crowdsourcing af jeg-følelsen til den tredje verden. Ved du, at der lugter af shawarma, når jeg åbner min mund? At uroen kryb ind i mit liv gennem fyrskov og barndom? Ved du, at mit liv er fyldt med afmagt og frygt? Frygt for, at spædbørn sender mig for intelligente blikke. Frygt for, at få hjertestop på gaden, fordi nogen finder en ravklump på en flodbund i junglen. Er det ikke breaking news? Er det ikke paranoia encapsulated? Let's investigate giant pizza mafia en skullfuck randomly. Et kæmpe skullfuck-digt. En lang ulve pick i Danmarks skove. Der skal fandme ikke komme ulve herop. De skal bare ikke komme op. Jeg har nok i min egen loverne ryggrad. Jeg lever livet i mine udskiftelige organer. Og tro mig, når jeg siger, at jeg skal ryge ud af vækst ja, jeg skal ryge ud af vækst Jeg skal se partierne rotere som kraftceller rundt omkring min 6-års fødselsdag, før jeg handler. Jeg skal se dem sprede min aske ud over alle biologiske modersmål, før jeg handler. Jeg skal se dem trække et fiskenet fuld af havfru op af min morgenurin. Hvor skal man gå hen med sin kærlighed? Hvor skal man gå hen med den? Bag står de bare smelter. Der er ingen hjælp at hente. Træk et nummer og knep et foster. Læg dig selv i NATO-stilling og mod himlen. Anarki i alle atomer. Arktisk kommando. Webse i min afføring. De første tegn på straf. Jeg skriver digte for at øh, bearbejde og forandre den materie, som verden den består af. Så der er både et element af processering øh, og handling i min praksis, kan man sige. Øh, og det som der er det paradoxale for mig ved at skrive, det er, at det på den ene side er det en, en formalisering af kaos, altså en organisering <coughs> andet uorganiseret. Men hver gang man forsøger at formalisere noget kaotisk eller noget uorganiseret, så åbner det altid op ud imod et endnu større kaos og en endnu større uorden. Så det er hele tiden, hvad hedder det, sådan en dynamisk praksis imellem at lukke ned og åbne endnu mere op, og lukke ned og åbne endnu mere op. Så på den måde så er skriften på den måde forbundet til det uendelige, tænker jeg. Og i forhold til hvad der inspirerer mig, eller hvad der kan sætte mig i gang, så tror jeg, det er et spørgsmål om, at jeg ikke, eller jeg har lidt tænkt så meget i sådan isoleret ting, altså en sang, som inspirerer mig, eller en politikers idioti, som inspirerer mig. Jeg tror i højere grad, jeg tænker i, i sådan nogle udvidede helhedsdanser, måske kan man kalde det det, eller en form for arrangementer af objekter, det vil sige, det er ikke øh, teknomusikken specifikt, som, som inspirerer mig, det er i højere grad at stå ned i Netto, på et specifikt tidspunkt på dagen, hvor et sollyset står ind på en særlig måde, og hører den form for teknik, som jeg godt kan lide. Og øh, samtidig med, at øh, kvinden, som sidder bag skranken, eller manden, har sin helt partikulære øh, irritation, og aggressionen bag mig i køen, øh, gør et eller andet. Så det er på en eller anden måde et arrangement af begivenheder, som tilsammen danner noget, som, som inspirerer mig.